Hvad er det allermest danske, du kan komme i tanke om? Lakridspiber eller fodboldlandsholdet måske? I 2016 der besluttede regeringen sig for, og det er altså dem, der sidder herinde på Christiansborg og styrer landet, at finde ud af, hvad de 10 mest danske værdier er. Mere end 2500 forslag blev indsendt, og dem kogte man så ned til 10 værdier, man mener er særligt danske. Det er værdier som tillid og hygge og kønsligestilling. Det vi gerne vil finde ud af, det er, om værdierne nu også er så unikke for Danmark, eller det er nogen, man faktisk har rundt i hele Europa. Og det vi har gjort er, at vi rejste til 3 forskellige europæiske lande. Det er Frankrig, Kroatien og Holland, for at finde ud af, hvad lokale elever mener om de her værdier. Er det nogen, de kan genkende i deres hjemlande? Derudover så vil du også møde en række forskere, som vil sætte fokus på værdierne i et akademisk perspektiv og se på det europæiske i værdierne og hvad EU's rolle er i relation til de her værdier. Tag med og bliv klogere på de 10 danske værdier. Med lov skal man land bygge, står der over retten her bag ved mig. I Danmark har vi lighed for loven, og det betyder, at uanset om man er fattigrøv eller milliardær, så har du de samme rettigheder, hvis du bliver anklaget for en forbrydelse. For eksempel så har du ret til en advokat, og du skal se en dommer inden for 24 timer. Sådan har det ikke altid været. Engang stod kongen over alle andre, men i dag er vi altså kommet rigtig langt, og vi er lige for loven. Lad os tage ud til de 3 andre europæiske lande og høre, hvor stærkt lighed for loven er hos dem. Ja, soms zie je op social media wel iets anders, maar... Non, je pense pas comme ça. Hein. Non, bah, par contre, ils veulent nous le faire croire. Ouais. Par contre, ils veulent nous faire croire que justement, on est égal, enfin, il y a vraiment une égalité pour partout, mais il y a beaucoup... Non. C'est des mensonges. C'est des mensonges. Non, c'est vrai. Ouais. Puis on l'avait vraiment... Bah, moi, personnellement, je l'ai vécu devant les tribunaux. Et honnêtement, non, il n'y a pas d'égalité. Ouais. Vaak zie je wel dat soort van het een andere cultuur toch wel iets anders wordt gezien, dat zij er anders over denken. Bijvoorbeeld moslims die dan van buiten Nederland komen, die dan bijvoorbeeld vinden dat zij vaker sneller worden aangehouden als zij te snel rijden dan bijvoorbeeld gewoon Nederlander. Ja, zo wil ik het niet zeggen, maar zeg maar op die manier dat zij toch zich eerder soort van aangesproken voelen en dat. La juge m'a dit quand même des choses extrêmement horribles. Enfin, j'ai été jugée parce que j'avais bu trop d'alcool. Et en gros, elle m'a dit, donc on était un groupe de 12 personnes à être jugées en même temps. Et elle a dit, je vous donne rien parce que vous êtes des enfants de bonne famille. Et qu'est-ce que ça veut dire, des enfants de bonne famille? Pa ja iskreno ne znam baš puno o tome, ali pa nisam nikada baš imala neki doticaj s time, niti sam čula puno o tome, ali mislim da u nas još nije to, kako ću reći, nema baš povjerenja, isto ima tu nekih podmećivanja i kako ću to reći. Officiellement oui, mais je pense que quand on a du pouvoir politique ou beaucoup d'argent, c'est bien plus facile de s'en sortir face à la justice. Échapper aux lois. Donc, mais il peut y avoir des traitements de faveur pas légales, mais oui, mais ça se fait. Les politiques, on découvre toujours des affaires tous les ans sur ce qui a été fait avant et. Mais normalement, oui, c'est pas normal. Mais normalement, voilà, selon la loi, chaque personne est égale devant la loi. Et vous avez compris. Zij denken en het gevoel hebben dat de politie eerder op hun afstapt. Maar vanuit mijn oogpunt heb ik wel het idee dat Nederlanders gewoon gelijk worden behandeld. Spletki, ne znam. Poznanstva, ako imaš nekad lakše prolaziš ili nešto. Mislim da jedno to je nedostatak u nas što se tiče toga, ali puno tome ne znam baš reći. Bah de base, le système est, enfin, je veux dire, c'est bien fait dans le sens où chacun a droit à un avocat, ou même si on n'a pas les moyens, il y en a quand même un qui va être commis d'office. Donc de base, c'est quand même un système qui est assez bien fait. Après, selon certains cas de figure, disons que c'est mal adapté, ou il va y avoir des erreurs. Quelqu'un qui a un avocat commis d'office, ça sera pas la même défense que quelqu'un qui a payé à son avocat des milliers des cents. Enfin,
c'est pas les mêmes compétences, donc on n'est pas vraiment égaux par rapport à ça. Da, isto, ali ne znam, dosta recimo mlađih naše generacije, tipa govore za policiju da u ovom gradu ne valja ništa ili tako neke stvari, pa ja nikad nisam imala neku situaciju da to mogu primijetiti ili tako nešto, ali dosta često čuje i to da veze, ako imaš vezu prije bolje ćeš proći s policijom, s tim sudom i tako dalje, ali ne znam više dugo o tome. Ništa, da. Med hensyn til lighed for loven, så er det jo sådan, at EU i modsætning til andre former for internationalt samarbejde prætenderer at være en retsstat. Det vil sige, at man bestræber sig på at være en retsstat, hvor der er lighed for loven. Det er simpelthen en del af EU's måde at virke på, og det er også det, man lægger ud og kræver af medlemsstaterne, at der er den her lighed for loven, at der er den her retsstat, ikke kun på EU-plan, men også på nationalplan. Og så kan man selvfølgelig altid sige, jamen virker det i praksis, og sagen der er jo, jamen der er aldrig fuldstændig lighed for loven, men der er alligevel den her lighed for loven, der gør, at borgere, uanset hvor de kommer fra, uanset deres baggrund, så skal de behandles lige af sagsbehandlere, af byråkratiet, af domstolene, hvis det kommer dertil. Det er det, der ligger i begrebet lighed for loven. Det er jo ikke en faktisk lighed for loven, fordi der er forskel på folk, og der er nok også forskel på, hvordan de behandles. Men der er i hvert fald ikke nogen formel ulighed i den forstand, at man, som man kunne i tidligere form for samfund, kræve, at jamen, jeg har en særlig status, så jeg kan ikke behandles på samme måde. Jeg skal ikke behandles på samme måde som gemene borgere. Der er det sådan i vores samfund, at alle borgere, med undtagelse af kongefamilien, skal behandles ens. Det er det, der karakteriserer en retsstat, og det er også det, der karakteriserer EU, og det er også det, der karakteriserer EU's medlemslande. Så kan der være diskussioner frem og tilbage om, hvordan det fungerer i praksis, og der er altid kritik af, at det ikke fungerer i praksis. Men der er ingen tvivl om, at normen er sådan, og kravet er sådan, at det skal være på den måde, at alle borgere behandles ens, og i den forstand, at der er en retsstat og lighed for loven.